fordi det ville være det ondeste, sagde Loke. De to brødre elsker jo hinanden og er altid sammen. Og hvad så, spurgte Odin. Ja, så ville Høder skyde pilen ind i Balders hjerte og dræbe ham. Odin blev rasende og greb fat i Loke, mens han råbte, og hvad så, din elendige slyngel? Så ikke noget, sagde Loke. Det er jo kun en historie. Du tror måske, du kunne slippe fra os, spurgte Odin. Ved du ikke, at alle guderne vil søge efter dig og straffe dig? Jo, men jeg kunne måske forklæde mig, så ingen kendte mig. Hvordan, sagde Odin. Fortæl historien færdig. Ja, måske ville guderne gå til dødsriget og spørge, om Balder ikke kunne blive levende igen, sagde Loke. Selvfølgelig, sagde Odin, det er jo lige præcis, hvad vi ville gøre. Ja, sagde Loke, og der i dødens rige vil min datter, Hel, tage imod dem og sige, at Balder måtte kun vende tilbage til livet, hvis alting i verden græd over hans død. Og så ville guderne vandre ud over hele verden og tale med hver enkelt ting, og hvert eneste menneske og hver eneste plante, ligesom dengang Frigg bad verden om at beskytte Balder. Ja, og alting ville bede for hans liv, sagde Odin. Ja, sagde Loke, men på et tidspunkt ville I møde en jættekvinde, som ikke ville bede for nogen. Det var Tyk. Hun ville ikke sørge over Balder. Hun ville sige, at hun græd tørre tårer over Balders død. Og den Tyk, det er selvfølgelig dig, din skurk, skreg Odin. Ja, sagde Loke, men husk nu, at det er kun en historie. Ja, og husk lige, at hvis den var sand, så ville jeg flå dig levende, råbte Odin. Måske, sagde Loke, men det kunne være, at jeg tryllede mig om til en flue og fløj min vej. Ja, og så ville jeg dræbe dig med et klask, sagde Odin.